Ved du, hvad det er i dag? Pinse! Pinse! Ved du, nej, det er ikke pinse. Nej, det er ikke pinse. Ved du, hvad det er i dag? Er det din bryllupsdag? Nej, din lort, jeg er kun 15. Luda. Men ved du, hvad det er i dag? Det er Halloween. Var det ikke den, jeg nej, ja. Halloween? Ved du, hvad det er i dag? Påske. Tæt på! Efterårsferien. Kom igen! Min fødselsdag den 3. april. April snart! Ej, okay, det er jul. Bare lige så jeg ved det.